Hej unger. Sidder I godt? Det var godt. Nu skal I høre historien om livet på væggen. I skal møde den frække, ultralækre Jessica Rabbit, den italienske blikkenslager Mario, Iron Man den tapre og Shane der badass. Her kommer det. Hej, mit navn er Jessica Rabbit, men det ved I sikkert allerede. Jeg blev genfødt på en klam grå mur midt ude i ingenting. Livet her på væggen er vel udmærket. Jeg er omringet af en masse flotte fyre, som forguder mig. Jeg blev malet for lidt mere end et halvt år siden, men jeg ser jo ikke en dag ældre ud. Det tog cirka en uge. It's me, Mario. I am Iron Man. Shady bitch. Ej, drenge, jeg var lige midt i noget. Helt ærligt. Come on, baby. Vi ved jo alle sammen, du gerne vil med hjem i Shanes seng. Hun skal ikke løbe mange gange rundt om min seng. Jamen, kære venner, I ved altid, at Mario kommer først. Ej, helt ærligt, så man lige. Miss Rabbit, du skal ikke tage Shane. Han har ingen følelser. Du skulle nødig snakke. Du tilbringer halvdelen af dit liv inde i en metalboks. Haha, lol. Hvad griner du af, din lille pizzamand? Jo man. FYI. Mario er ikke en pizzamand, men en blikkenslager. Aha, hvad vil du derinde, din blikdåse? Jeg renser kloakker, der var pænere end dig. Nå, nu er du ikke så tough. Var stolen. Shane, klip lige dit skæg. Wait, what? Haha, der kan du bare se, Mario er ikke den eneste med et skørt overskæg. Og hvad? Må man lige være her? Det her skæg har givet mig så meget, Crazy ass monkey love. at I ikke kunne drømme om det. Jo, jeg kan! Nej, det kan jeg! Jo, jeg kan! Nej, det kan jeg! Jo, jeg kan! Nej, det kan jeg! Endelig fik vi noget ro. Nu er det mig, der har ordet. Siden hvornår har du fået lov til at bestemme? Siden at jeg blev udstyret med den største revolver. Haha, den er stadig ikke større end mig. Hold nu kæft, din lille blikkenslager. Har du ikke nogen svampe, du skal have spist, og en prinsesse, du skal redde? Hvad med dig? Har du ikke en kone på en bondegård, du skal forsørge? Hey du, din bunke skrot. Hvem tror du egentlig jeg er? Jeg har gennemvundet hele The Mushroom Kingdom. Jeg kan godt kæmpe mine egne kampe. Har du ikke selv en sekretær, du skal have knaldet? Haha, Iron Man, du kan bare vente til jeg har lyst til at tage dig. Du tror, du er smart med at tage den. Jeg hopper ned gennem rør, der er stærkere end dig. Og så, jeg tror måske, du er så smart, fordi du har den største pistol. Du skulle se, om det kunne bruge den til noget. For forstår I? Jessica har brug for en mand, der er god til at lægge rør. Skal Jessica vælge mig? Jeg gider slet ikke høre på det gøj, Shane. Du er sådan en idiot, at jeg kunne svøre dig. Hey, shush, jeg har altså en mand. Hvad? Hvad? Giggity giggity, giggity goo. Stick around.